Velkommen til min kanal. I dag der har vi en goodiebox for august. Ja, og jeg har ikke været inde og hente en leaflet, fordi jeg ved ikke, om den ligger i. Men det finder jeg ud af lige om lidt. Er du ny her til min kanal, så vil jeg bare sige velkommen til. Og det glæder mig, at du er her. Og jeg håber selvfølgelig, at du bliver hængende. Og hvis det er, du kan lide min video, og du kan lide min kanal, så er vi rigtig, rigtig glade, hvis du lige trykker subscribe eller abonnerer. Det er gratis. Og tryk alle videoer og klokken og det hele. Så bestemmer du nemlig selv, hvad du har lyst til at se. Og du får altid lige sådan en lille notifikation, hver gang jeg lægger en video op. Men husk, det, hvis det er det, du gerne vil. Kan du lide videoen, så er vi glade, hvis du lægger et lille like. Det er også fuldstændig gratis. Vi har nogle stykker, der har snakket om, at nogen tror, det koster penge. Og det gør det ikke. Det er jo dejligt. Skal vi hoppe ind i goodieboxen? Det synes jeg, vi skal. Den ser sådan her ud i den her måned. Sådan en mint grøn. Passer farve. Jeg kender ikke, at jeg elsker den farve. Ikke Jeanette. Så står I'm the feeling myself box. Det er sådan noget. Og så står der bagpå, I won't be sorry for doing what makes me feel good. Og det er så meget godt for mig. Og så boksen ser sådan her ud. Blå indeni. Fin blå. Men hvad er det? Jeg hælder lige læfler den ned, fordi den har jeg nemlig ikke andet. Og det er jo lidt dumt, kan man godt sige, nu når det er, jeg har muligheden for at forberede mig noget så grundigt. Ja. Nå. Så siger vi, åbn min digitale indlægsside. Det er meget nemt. I'm the feeling myself box. Okay. Skal vi så lige åbne her, og så kan vi begynde, og så giver vi noget op her og ser, hvad der er i. Nå, hvad er det? Det er en hemp sheet mask, regenerating and nourishing facial sheet mask with cannabis sativa seed oil. Så har den sat den ud. Det kunne godt lide, fordi det skulle være ret godt. Og den står til en pris af, skal vi finde, 39 kroner. Og det er selvfølgelig en full size. Så har vi hernede en Evoluderm Gommage Peace Resort Exfoliate and Adduct. Ja, nu er den smoothing for foot scrub. Så det er bare en foot scrub. Og den står til en værdi af 59 kroner, og det er en full size foot scrub. Jeg kan godt lide foot scrub, men synes, men det ved jeg ikke, det kan godt være mig, der synes det. Ja, ja. Den har vi så med også fået før, synes jeg nok, jeg kan huske. Men jeg er nu ikke ked af det, fordi at Richard's by Sakura, den kan vi godt lide. Og jeg har faktisk stadigvæk den her, ikke åbnet nu, fordi jeg er gang med noget andet, for Richard's. Og den her, det er Riches of Ayurveda, The Ancient Art of Living Wisely, Nursing Shower Oil. Og jeg har bare i gang den hvide lige nu så. Og den her, der står en vejledende udsatspris, 70 kroner for 200 ml. Der er 75 i den her, og 70 kroner for 200, så. Det var ikke meget. Nå, men det finder vi lige ud af til sidst, hvor meget der er for jeg mener faktisk, der står meget derfor. Så er der noget her, der står Sugar Lemon Moisturizing Lip Scrub. Den ser sådan her. Kom nu. Den ser nu også meget sød og hyggelig ud. Hvad står der med den? Hov, gå tilbage. Der står Sugar Lemon Moisturizing Lip Buffer. Det er en full size. Okay, den skal vi åbne. Det bliver vi nødt til, fordi der er plastik rundt om. Den tager vi af, fordi den ser ret spændende ud, skal jeg lige helt til at sige. 171 kroner. Ja. Og den ser, hov, hov, skal det gå ud. Ser sådan her ud. Kom nu.
Sugar Lemon. Og jeg er sikker på, at den er god, fordi det er en moisturizing lip scrub. Og så er det, jeg kan godt lide de her, jeg har lavet med de her rør, men det er jo spild af pap og træer. Undskyld, jeg siger det, men det er det altså. Men mindre det er sådan noget nedbrydeligt noget, halløj. 171 kroner. Og der står der, selv hvis vores læber bliver hydreret fra alt det vand, vi drikker og de is, vi spiste, sorry not sorry, er det stadig en god idé at vise dem det ekstra kærlighed. Serafine Botanical Lip Buffer indeholder en blanding af bløde sukkerkrystaller med en rig nærende salvebase, som forsigtigt eksfolierer bufferlæberne. Den er lavet med avocado, aprikos og jojobaolier samt shea og cocoa butter, der medvirker til at give dig bløde læber. Brug din pegefinger og skrub forsigtigt indtil krystallerne smelter. Skyl af med koldt vand eller fjern med en fugtig serviet og mærk din vildt bløde læber. Ja. Ligger der et stykke papir hernede i, hvad er det? 20% rabat på jeres. Det, jeg ved ikke om det er den kode, den kunne jeg faktisk også finde på at bruge. Så er det sådan en lille fin her, men ikke så. Det ligner den, der kommer til at tænke på Yogobe, eller hvad det hedder. Det der firma, hvor der også. Ah, okay, det er lidt sjovt det her, fordi. Nu skal vi bare se. Det er en face roller. Ja, det havde jeg sådan set også gættet på. Den her. Jeg skulle egentlig ikke have vist det nu, men gør det alligevel, fordi det er lidt sjovt, synes jeg. Den her står til en vejledende udsatspris af 350 kroner. Og det burde jeg nok ikke, det her. Og den her har jeg købt for en 20'er i normalt. Og altså, I må give mig ret, der er lidt forskel. Den her, den er lakeret, det er den her ikke. Fordi jeg ikke bare en pind forskel. Den her, den er måske også, så er der guld på den her. Og den er faktisk lidt større. Ah. Okay, 350 kroner for den her. 20 for den. Ja, nu har jeg fået den gratis, så jeg bare siger, juhu, ja. Men, altså, jo. Nu skal ikke at glemme, den kommer. Den kommer i sådan en helt vildt flot en her. Og det gør den. Den er flot. Det er ikke engang bare noget at sige. Den er sød, den her. Så har man lige ploppe den dernede af. Mind Roller, Double Sided Jade Roller. Men jeg tror, grund til, at den er dyrere, det er fordi, den her er lavet af rigtig jade. Og det her, det er nok bare sådan noget. Jeg tror bare, der står det face stone, så jeg ved ikke, om den her, det også er jade. Men det kan jeg finde ud af. Altså, det er nok, fordi det er ægte jade, og jade er altså ikke billigt, vil jeg godt lige sige. Og så står det her i den, der er sådan en lille en her med. Og der står, hvordan du behandler, og hvad du får ud af det, og hvordan du bruger det, og alt sådan noget. Det kan hjælpe på hovedpiner, og ja, sådan noget, den dur. Skal vi prøve lige at finde ud af, hvor meget det er for. Fordi det tror jeg har lidt på fornemmelsen, det står derinde. Jeg synes, jeg har set, det stod derinde. Nu kigger jeg altså lige, fordi det var faktisk, hvad der var i boksen i denne måned. Jeg er temmelig sikker på, at jeg så et eller andet sted. Sådan, gå tilbage. Jeg synes, jeg så et eller andet sted, hvad den kostede. The Feeling Myself Box. Hvis du er 95% af alle kvinder føler dårligt som samvittighed mindst én gang om dagen. Det vil sige, at én gang om dagen er der noget, vi kvinder føler, vi ikke gør rigtigt. Ikke gør godt nok, eller føler, vi ikke lever op til de forventninger, der er om, hvordan man skal være som kvinde. Det er vi færdige med. Vi synes derimod, det er vi ret færdige med. Det synes vi derimod, at kvinder burde belønnes. Vi er all in for, at kvinder jagter glæde og ved, at vi intet har at undskylde for. Så drop den middagsinvitation, lad iPad'en passe ungerne lidt og tag den velfortjente tid til dig selv. For det kan ikke være rigtigt, at vi skal gøre os fortjent til glæde eller dårlig samvittighed, hvis vi ikke er perfekte til alt. Der findes nok af mennesker derude, der fortæller dig, hvad du skal gøre, hvem du skal være, hvordan du skal se ud. Glem det. Det er tid til at være sorry, not sorry. Denne goodiebox går all in på at føle dig selv, så hvad har du lyst til? Hvad gør dig glad? Det var sådan set, hvad der stod. Og så går vi lige ud, fordi jeg kunne godt tænke mig, at lige fortalte mig, hvor meget der var her i. Altså, den siger ikke en pind. Nu går jeg bare lige helt ud af det her. Hvis den er skadet det. Nå.
Jeg prøver lige ud. Og så går jeg lige ind igen. Ked af folkens. Men det er bare fordi, vi sådan selvfølgelig ikke sidder og regner igennem, hvis det er sådan, det står her. Der står, din pris 169 og værdi 659 kroner. Og de 300 af dem er den der jaderuller der. Så 659 kroner. Skulle det være for. 659. Jeg ved ikke rigtig helt, hvad jeg skal synes om det, fordi jeg har købt den her for en 20 år. Var det over? Nej, ved du hvad, det var i Netto, jeg købte den. Og jeg ved godt, det ikke er rigtig jade, men i principielt, så gør det jo faktisk det samme. Men nu har jeg fået en i jade, og selvfølgelig bruger jeg den, fordi jeg er også glad for, at få en rigtig en, og ikke bare den til 20 kroner. Da jeg tror, den har samme virkning, men nu har jeg fået den jade, og så bruger jeg den selvfølgelig også. Så vil jeg lige sige, prøv lige at se nogle smukke vipper, jeg har på i dag. Mm-hmm. Jeg skulle bare lige lægge lidt på i dag, ikke sådan, åh, de er så flotte. Så hvis du ligesom mig, der aldrig har kunne finde ud af at lægge vipper på, så skal du kigge på det her company her. De her vipper, jeg har på, de hedder Slay. Kom nu, hokus pokus. Ja. Det er simpelthen en befrielse, fordi jeg har ingen vipper, fordi jeg er gammel dame efterhånden. 48, for det skal være løgn. Når man har min ære, så begynder man altså at miste nogen. På der, Jeanette, hun gør ikke. Juliana Nananas. Hun har bare de fedeste bryn, de flotteste, tykkeste vipper. Det har jeg så ikke, så jeg må putte sådan noget her på. Men kan du lide sådan noget, så kig. For alt hvad de dyreste vipper, hvis du ikke lægger make-up så altid. Men så kan man få en fyldt i hud. Den hedder en adapter. Det er bare, det ved godt, det er sidespring det her. Sådan en lille fild i hud her kan du få på Wish til 8-9 kroner, så du ikke får den gratis. Så tager den jo, putter den på. Det hedder en eyelash adapter for Wish. Så er det bare på. Det er hammerende nemt. Nå, men hvad synes du om goodieboxen i denne måned? Har du selv fået den? Eller hvordan ser det ud? Kan du lide den? Kan du lide det, der er i boksen? Synes du, den er 659 kroner værd? Vil du, hvis du stod og skulle vælge mellem den jaderulle og den til en 20'er, hvorfor valgte du så, hvis det var? Vil du sige, jamen den er fed den her, nu har jeg så begge to, fordi nu har jeg købt den anden først. Tror du på, at det giver samme resultat? Læg en kommentar med, det vil jeg blive rigtig glad for, og jeg skal nok svare. Jeg elsker den her kommunikation med jer, så jeg håber, at nogle af jer lige smider en kommentar med. Og kunne I lide videoen, så smid lige like, og husk nu guys, pas på hinanden. Husk, man kan altid elske hinanden på afstand. Og vi skal passe på hinanden, fordi coronaen den suser op af, at vi, jeg synes det er skræmmende, vi skal til at bære mundbind mere, det bliver ikke ret, der går ikke ret lang tid, tror jeg, før det er, vi skal bære det over det hele. Jeg vil lige sige en ting omkring mundbind, det er, at jeg var på apoteket her den anden dag, og de har 5 mundbind for 15 kroner, og det er simpelthen, de har fået at vide, at de skal sætte dem ned. De må ikke tjene noget på det, sådan der. Det er fordi, de skal være så billige som muligt, så alle har råd til at købe mundbind. Jeg har set folk, der vil søge om mundbind, og jeg kan godt forstå, at man kan alligevel ikke forstå det, fordi alle har råd til mundbind. Om du så er på kontanthjælp, eller hvad du er, førtidspensionist. Så det kan man godt. Altså, så man kører ikke bus 27 gange om dagen, vel? Altså man skal ikke købe 27 bind. Altså, det er sådan lidt, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om det. Men det er så også noget helt andet. Nu begynder jeg at snakke med noget andet. Det kender folk, der kender mig rigtig godt, det ved jeg godt. Men det skulle jeg ikke. Smid like, hvad I synes om boksen. Om I kunne lide den? Ja, I kunne lide den. Og der vil snart komme nogle tutorials på dansk. Så dem håber jeg kan lide, sådan nogle no makeup makeup days, som hvor jeg putter bare sådan noget let på, så jeg nærmest ikke ser ud, som om man har noget på. Alle kan være med på den. Og jeg håber, I vil være med på den. Jeg skal nok skrive en dag før eller noget, skal jeg nok lige lægge en lille en op ude på YouTube, så I kan se, i morgen laver hun den der video, hvor vi kan se. Ikke? Så ses vi, og pas nu på jer selv derude. Hej!